kasse. Dejlig kasse. Det er jo helt enestående at få lov til at, hvad skal man sige, sætte en milepæl i hele den her lange registreringsproces omkring keramikken. Vi skal selvfølgelig videre, men bare alene det at have kortlagt 55.000 keramiske genstande, det er temmelig enestående. Den her kasse, den indeholder jo nogle enestående eksemplarer af en af de fineste og dygtigste keramikere og formgiver og dekoratører, vi har herhjemme i slutningen af 1900-tallet, nemlig F.E. Hegermann Lindenkrone. Og vi er jo her midt i det, vi kalder skønvirketiden, og derfor kan vi også se en stor optagethed af dekorationen, af formgivningen. Men man ser også, at man på det her tidspunkt begynder at modellere lidt ud i rummet, altså gøre overfladen i relief.